I den her video der vil jeg sige noget om styringsparadigmer i den offentlige sektor, og jeg vil gøre det med udgangspunkt i Leon Lerborgs begrebsapparat. Det er nemlig sådan, at der er flere forskellige måder at forstå begrebet styringsparadigmer på. Der er forskellige måder ligesom at beskæftige sig med det og skabe nogle kategorier og sådan noget. Der er en, der hedder Leon Lerborg, som har en rigtig god måde at gøre det på. Den vil jeg sige noget om her. Og inden jeg går i gang med det, så vil jeg sige, hvad skal vi kigge lidt på først? Hvad er styring og hvad er paradigmer? Jeg har en anden video om det, som du, alt efter hvor du ser den her, måske kan finde den også der, hvor du nu har fundet den her video henne. Men styring handler jo grundlæggende om, at vi har, det handler om at komme hen til et eller andet mål, og styring altså hvad for nogle værktøjer er det, vi bruger til at komme hen til et eller andet givet mål. Og der er nemlig rigtig mange forskellige måder, man kan styre på. Og så paradigmer, det kan man her forstå som sådan en samling af værktøjer. Altså, der er nogle værktøjer, som ligner hinanden, og hvis man bruger dem, sådan den her type af værktøjer, så kan man sige, så har man et paradigme, eller et styringsparadigme. Det giver mere mening, håber jeg, lige om lidt. Fordi her har jeg så et eksempel på en række forskellige ting, eller tiltag, eller værktøjer, som man bruger i den offentlige sektor til at styre med, til at nå sine mål med. Man kan bruge værdibaseret ledelse, man kan arbejde med kvalitetsindikatorer, man kan skabe frit valg i den offentlige sektor, man kan udarbejde nogle tydelige stillingsbeskrivelser, man kan arbejde med videreuddannelse, man kan bruge best practice og være det. Det handler meget sammen med benchmarking. Man kan bruge borgerinddragelse til at nå sine mål. Man kan afholde workshops, man kan prøve at skabe empowerment hos borgerne, man kan arbejde med motivation, man kan skabe selvejende institutioner osv. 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 Alt det, der står her, og der er flere til derude i den komplekse virkelighed. Alt det her, det er nogle værktøjer eller redskaber, som vi bruger i den offentlige sektor, for at nå det, vi gerne vil nå. Med vores borgere, med miljøet, med regulering af virksomhederne, hvor vi driver dem hen i forhold til at skabe de mål, vi vil skabe, som kan være alt muligt jo. Lighed, klimavenlige løsninger, øget konkurrenceevne, mobilitet, både fysisk og socialt. Og der er jo rigtig mange opgaver. Så det her, det er sådan noget, som vi bruger i den forbindelse. Nu har man så nok luret jo, at der er forskellige farver her på tavlen bag mig. Og det er fordi, at nogle af de her værktøjer, de smager lidt af hinanden. Det er sådan lidt af det samme. Det er i samme boldgade. Det handler lidt om nogle af de samme ting. Og dem har jeg så, det der så ligesom smager af hinanden, har jeg givet den samme farve. Og så, kan man se, ligesom, at det falder i nogle forskellige kategorier. Det som Lerborg han så gør, som er ligesom hans bidrag til forståelse af styring og styringsparadigmer, det er, at han så siger, okay, så sætter vi dem op på den her måde her. Og så prøver vi, nu havde vi før de her mange styringsparadigmer blandet, eller styringsværktøjer blandet sammen. Hvis nu vi så prøver sådan og så samle det, så kan vi se her, at der er noget, som bygger på sådan traditionelle styringsværktøjer, og vi har noget, som i den anden ende er meget fornyende og skaber fornyelse. Så det er sådan en akse, som det skaber. Når vi også kigger på de her styringsværktøjer, så kan vi se, at der er nogle af dem, der handler om mennesker, og som har det menneskelige sådan i centrum, og der er nogen, der mere, jeg ved ikke, om man kan se det her, det står i udkanten af skærmen, som har systemer i kernen af det, som man styrer efter eller styrer med, kan man sige. Så det betyder altså, at vi har her to akser, og så når vi så ligesom har set det, der smager hinanden, så kan vi se, at der er noget af det, der så passer ind i nogle forskellige dele af sådan den her måde i hvert fald at opstille det på, altså skabe et kontinuum, kan man sige, mellem tradition og fornyelse, eller et kontinuum mellem menneske og system. Så det giver sådan en tabel her. Hvis vi prøver at se på det her over først, som både er det traditionelle og det, som har mennesket i centrum. Det er sådan noget som der står her, stillingsstruktur, videndeling,
det er videreuddannelse, supervision, inddragelse af de faglige eksperter. Det er sådan den klassiske måde jo at bygge en del i den offentlige sektor op på. Det her, det smager jo af viden, peer review, videndeling, videreuddannelse. Det smager også af decentralisering og også inddragelse af stikstruktur smager også af, at der er nogen, altså det er de mennesker, der arbejder inden for et givet område, som har med det at gøre. Derfor så kan vi sige, at det kalder vi et professionelt paradigme, og det, der står i centrum her, det er fagligheden. Det vil være undervisernes faglighed på en uddannelsesinstitution. Det er lægens faglighed på sygehus. Det er soldaternes faglighed i forsvaret osv. Stillingsstrukturen er rigtig meget med til at sige, hvem er det så, der er den dygtigste faglige? Altså du bliver professor, eller du bliver general, eller hvad det nu er. Altså, så det er det faglige, der sådan står i centrum her. Så hvad skal man sige, historisk set, lad mig sige sådan, så det kommer jo langt tilbage det her, altså fra præster, og kirkens liv er jo også rundet af det her, og med opblomstringen af det moderne samfund fra slutningen af 1800-tallet, omkring skiftet mellem 1800- og 1900-tallet, så får staten en anden rolle, og op igennem starten af det 19. århundrede, måske det 20. århundrede, 1900-tallet, der kan vi se, at der vokser jo også sådan en egentlig stat frem, hvor der så sker sådan nogle af de her ting. Vi begynder at vedtage nogle love. Altså, det er ikke længere bare kirkens eget liv, som det var herovre, kan man sige, men vi har nogle love. Det, som man laver, det bliver skrevet ned. Vi begynder at have nogle regler. Vi har også et hierarki, hvor at vi får nogle politikere, som er i toppen og træffer nogle beslutninger, og nogle embedsmænd i toppen, som kan delegere ud til lidt lavere. Og senere hen får man så også overenskomster, som styrer noget om, hvem er det, der arbejder og kan arbejde i den offentlige sektor under hvilke forhold. Så efter vi har haft sådan det faglige som styringspunkt, så kommer der, noget af det sker jo samtidig, men så kommer der jo så også så det, man kan sige, et bureaukratisk paradigme, hvor kernekompetencen er ordentlighed. Nu er det sådan med bureaukrati, bureaukrati er jo en smuk ting. Det er jo bedre end anarki, og hvis ikke vi havde et hierarki, jamen, så ville der ikke være noget retning på den offentlige sektor. Hvis ikke vi havde en arbejdsdeling, så i princippet havde vi jo så politibetjenten kunne stå og operere, og folkeskolelæreren kunne prøve at opklare forbrydelser, men vi har faktisk gjort det sådan, så at nogen tager sig af noget, og nogle andre tager sig af noget andet. Vi har nogle regler for, hvad det er, vi må, og hvad vi ikke må. Så bureaukrati er jo den første og den vigtigste, men en enormt vigtig grundsten, bestanddel i det at overhovedet have en offentlig sektor, fordi ellers så var det anarki. Men vi kunne også se, da den offentlige sektor voksede frem, især i Danmark jo efter 2. verdenskrig, i slutningen af 60'erne, 60'erne og 70'erne, at det også blev et trægt system, lidt tungt, og der var også nogle ting, som jo ikke fungerede godt nok, fordi at der var nogle incitamenter, som ikke fungerede, som de skulle, og borgeren blev måske i nogle tilfælde, fik ikke helt den plads og position i velfærdsproduktionen, om man så må sige, nu er allerede nogle andre paradigmer, som man kunne ønske sig. Så derfor så begynder dem, der indretter vores offentlige sektor og samfundet, at tænke om, hvad er det så, vi kan gøre for at prøve at løsne op for noget af det. Og det, som jo så i Danmark og mange steder i den vestlige verden var svaret, det var jo så at prøve, det man så går herop og så siger, så må vi prøve at tage nogle ting fra den offentlige sektor ind i noget af den bureaukratiske stat, det der var i den bureaukratiske regime, og sige, hvad er det så, vi kan gøre for at prøve at bryde op på nogle af de uhensigtsmæssigheder, der var, trods alt også i bureaukratiet. Og det er jo så nogle af de her ting her, som jeg så har skrevet. Man skal prøve at skabe frit valg, man prøver at styre efter resultater, det vil sige, hvis du når nogle resultater i den offentlige sektor, så får du flere penge. Det gør man blandt andet ved at lave selvejende institutioner, man laver også nogle gange privatisering, man laver en bestiller-udfører-model, bum,
Man prøver at skrue op for de incitamenter, der er til at nå nogle bestemte ting. Man skaber offentlig-privat samarbejde, prøver at indføre bestyrelser til at styre det. Og det er sådan det var jo en tankegang for markedet, og det kalder vi jo så New Public Management. Det var sådan den tradition, det sådan skrev sig ind i. Det kom fra det store udland, især fra startet i New Zealand, og senere til USA og England især, hvor man tænker på, hvad er det, vi kan gøre for at prøve at skabe en anden styring af den offentlige sektor, hvor vi kommer lidt fri af nogle af de her bindinger, som ligger i det her. Så tanken her var jo så fornyelse. Så som man allerede kan se her, så er der også en eller anden form for tidsmæssig rejse her, startende med sådan faglighed og de her ting, gå over bureaukratiet, og så et forsøg heroppe på at forny det, vi kender som sådan den første generation af velfærdsstaten, eller i hvert fald sådan den del af velfærdsstaten, som brød frem efter 2. verdenskrig. Og der var det så markedstænkning. Der kunne man jo så godt se, der var også noget i den her markedstænkning, som ikke helt spillede sammen med det, man gerne ville løse i den offentlige sektor. Fordi der var nogle andre ting, som vi faktisk skulle have med at gøre. Det er anderledes at styre et hospital, pleje, en børnehave, end at styre produktionsvirksomheder. Fordi at både input og output, eller det vi putter ind i den velfærdsproduktion, der er anderledes end med den klassiske produktionsvirksomheder, men også dem, som vi gør det for, er noget andet, og det produkt, vi leverer, altså det at levere omsorg, eller levere sundhed, behandling, er noget andet end at levere dimsedutter. Så der kunne man godt se, at der skal noget mere til, og derfor så sker der sådan tidsmæssigt så 2 bevægelser i hvert fald, som så bliver lagt oven på det her. Det ene er, at man begynder at sige, jamen der skal være, den offentlige sektor er jo kendetegnet ved, at ressourcen primært jo er de mennesker, der er i den, og det den faglighed, de har, og de regler, de arbejder under, men at det at løse de opgaver, som der skal løses i den offentlige sektor, kræver rigtig meget samarbejde, og kvaliteten ligger i, at dem, der arbejder der, at de bliver dygtigere. Ikke så meget i at løfte en produktionskæde i forhold til at gøre noget mere effektivt. Så derfor så kommer sådan nogle ting her på banen. MOOS, motivation, workshop, teambuilding, man arbejder med værdibaseret ledelse, man laver arbejdsmiljøundersøgelser. Så det bliver sådan lagt ovenpå på det her NPM-marked. Samtidig så bliver der også lagt det på, at, jeg tror, de tager den her væk. Så bliver der også lagt det på, at ja, det kan godt være, at vi kan sådan sætte noget på markedet, men samtidig så fandt man ud af, at vi har også behov for faktisk, at der skal være en politisk styring på, selvom vi lægger noget ud på nogle andre måder at styre på, nogle måder at styre på, så har vi stadig behov for jo at kunne se, om vi når vores mål. Det politiske niveau spiller en rolle, fordi det er den offentlige sektor. Vi bygger på nogle mål, som vi gerne vil have. Og derfor så lægger man så, lader man så det her på, altså man så begynder at arbejde mere med nogle andre redskaber fra NPM-værktøjskassen. Vi begynder at kigge på, jamen, når vi så det vi skal, altså kan vi udvikle nogle indikatorer for, hvad høj kvalitet er i den offentlige sektor? Kan vi prøve at lave en benchmarking, som det hedder på godt gammelt dansk, altså sammenligne forskellige resultater fra forskellige, på tværs af kommuner, på tværs af institutioner, internt i en enkelt institution, på tværs af afdelinger, benchmarke på forskellige ting. Og det gør man jo blandt andet ved så man kan også så styre ved at lave nogle kontrakter. Så der skete så sådan en glidning fra det her, både over i det lidt mere samarbejdsbaseret, men jo også ned her, samtidig i det vi så kan kalde NPM-kontrakt, hvor det er målene og resultaterne, der står centralt. En lille ekskurs på den er jo så, at det som man oplevede hernede med, at bureaukratiet knopskød og blev forvitret og for tæt, har man jo nok også oplevet her. Altså tanken med mål og resultater er jo god og kan jo frisætte. Tanken er jo, at det skal frisætte den offentlige sektor til at reelt set arbejde efter mål og kontrakter. Men som det tit sker, så vil mere have mere, og målkontrakterne og resultatkontrakterne er blevet mere og mere, de bliver større og større, der er mere og mere, som bliver proppet ind, som man skal måle på og sådan nogle ting. Så på der mange måder er man jo så endt med noget, et sted, hvor noget af den kritik, man havde
omkring det bureaukratiske regime, som man prøver at løse, er man nok ved at falde lidt ned i igen her, fordi at man får fyldt mere og mere på. Og på den måde så er vores systemer og vores måder at indrette på, de redskaber vi bruger, de er jo ikke bedre end de mennesker, som så bruger dem, eller de mennesker, som befolker systemerne. Men der var i hvert fald så, altså efter at have gået, hvad skal man sige, den her vej her, hoppet op til NPM-markedet, så sker der i hvert fald sådan 2 ting, hvor man kan sige, at man sætter nogle nye redskaber i værk her, som ligger ovenpå det her mere sådan rene markedsbaserede ting. Yes. Efter det, så lander man så også op i at har man lagt noget nyt på. Det er så den tidsmæssigt det nyeste, der er som styringsparadigme i den offentlige sektor. Det er, at man så kigger mere på, jamen der kan godt være, at vi er nået langt med benchmarking, kontraktstyring, ved at skabe dokumentation osv., men vi mangler stadig at få løst det fulde potentiale, både hos borgere og hos medarbejdere i den offentlige sektor. Og det prøver vi så at gøre med nogle nye og mere, man kan vel sige bløde styringsværktøjer, sådan med at inddrage borgerne, snakke om det, der hedder relationel koordinering, altså at skabe en bedre koordinering internt i organisationerne, samskabelse, altså prøve at inddrage flere mennesker, flere forskellige typer af ressourcer til at løse de komplekse problemer, som den offentlige sektor og som samfundet hele tiden står med. Man begynder at arbejde lidt mere med, at det er borgernes og samfundets drømme, som er tilladt at få frem. Så der går, og det er så den her, man kan kalde det relationelle paradigme, altså bruge fællesskabet som en række fællesskabsværktøjer til at få løst den opgave, som den offentlige sektor så står i. Til sidst så vil jeg sige, at de her paradigmer ligger jo som lag oven på hinanden. Så hvis du graver arkæologisk ned igennem, så vil man kunne se de her lag ligge, eller som en lagkage, som man skærer ned igennem. Men det her som det tidligste, dernæst her, og så hopper man herop, og så rundt her, og ender herop som rent tidsmæssigt. Så det alt sammen findes jo den dag i dag i den offentlige sektor. Men hvis man skal forstå, hvad det er, de handler om, de her forskellige værktøjer, vi har, så kan man rigtig godt bruge Leon Lerborgs begrebsapparat til at forstå, hvad er det egentlig, de her forskellige værktøjer handler om. Man kan også bruge det til at sige, jamen altså, hvis man skal lykkes i den offentlige sektor, så er det nok et eller andet med, at vi ikke alene kan bevæge os herover, når vi skal styre. Arbejde med konfliktløsning, samskabelse, empowerment, skal lave workshops, teambuilding, inddrage faglighederne og sådan nogle ting. Altså sådan det menneskelige. Vi bliver også nødt til at kigge på de systemiske greb, som vi har til at styre den offentlige sektor med. Så dem skal vi også kunne mestre alle sammen i den offentlige sektor. Altså arbejde med kvalitetsindikatorer, arbejde med resultatstyring, kunne arbejde under og også igangsætte incitamenter. Selvfølgelig også love, regler, tilsyn. Skal man vide, hvordan virker, hvilken indflydelse det har på ens organisation, på ens medarbejdere, på ens kollegaer, på det arbejde, man laver. Så det er også på den måde jeg vil ikke sige, det er en checkliste, men man skal i hvert fald være så bevidst om, at for at styre i den offentlige sektor, så er det hele til stede i dag, og man skal så kunne beherske begge sider i den her model for at kunne lykkes med det, der er den egentlige opgave i den offentlige sektor. Det var min præsentation af Leon Lerborg og hans begrebsapparat om styringsparadigmer i den offentlige sektor.